sammen og hjertelig velkommen tilbage til min kanal og til den her video. I dag der er det tredje søndag i advent, og Fenja skal have sin adventsgaver, og så skal hun også møde en ny folkkammerat. Så det bliver rigtig, rigtig spændende at se, om de kan sammen. Hendes nye folkkammerat hedder Ligo og er en 16-årig hoppe, tror jeg. Så det går forhåbentlig godt. Jeg skal ud og hente Fenja på fold om lidt. Skal lige ride hende, og så bliver hun lukket ud til til Liko bagefter, så hun skal lige have nogle gamasher på og sådan lidt. Men prøv lige at se et fint julevejr. I kan måske lige ane, at det har sneet lidt. Så er det jo ved at blive rigtig december. Så det synes jeg altid er mega hyggeligt. Næh. Ja, I kan godt lige se det, tror jeg. Men i hvert fald, jeg må heller lige se ud og hente Fenja. Lige nu, der går hun på sygevold. Hej Fenja. Skal du med ind? Hvor er du på vej hen? Hallo? Skal du ikke med ind? Kom, Musse. Så har jeg lige hentet Fenja ind på fold, og hun stod lige på en lille fold, som I nok kunne se, fordi at hendes kammerat lige skulle hilse på den nye fold, den som Fenja kommer ind til, når jeg har reddet. Men jeg har lige købt to adventsgaver til Fenja, for der var nogle ting, hun manglede. Og hun ser, om hun kan lide det lige så godt som sidste uge. Fik hun jo ikke adventsgaver, fordi det ikke var noget at komme hjem. Det havde købt til en, så det kan I se bagefter. Det første her, jeg har købt, det er sådan en læderbalsam til til min sadel og min hovedtøj og sådan noget, alle mine læderprodukter, sådan til at de ikke tørrer ud. Det er ret vigtigt. Jeg har tidligere købt noget tidligere på året, men det synes jeg ikke var sådan særlig godt, så derfor så tænker jeg hellere om at købe noget nyt, sådan til det ikke krakelerer og går i stykker. En god bid. Ja, der er ikke noget i den her. Det næste, jeg har købt, det er sådan en sadeltape, og begge ting er fra Karen Dan Martin. De er købt hos Rhinos Deluxe, og det er fordi, den her sadeltape, den fjerner skidt og snavs og leder, inden man prøver balsammen på. Og det er ret vigtigt, for ellers så tager man bare alt skidtet ind i sadeltøjet i stedet for, eller ind i læderet. Så det skal først fjernes, og det gør man først med sådan noget her, og så bagefter så smører man det med balsam, som jeg har købt. Og jeg håber virkelig, at det her det er godt, for det andet var ikke sådan super godt, synes jeg, og det er ret vigtigt, at man passer på sine læderprodukter. Så det er en af hendes adventsgave i dag. Så det er jo ikke noget, du kan spise, men jeg håber, du bliver glad for det. Så er Fenja næsten klar. Ikke, Fenja? Hun har fået lidt gamasher på, og en sad. Lændedækken fra Cartago. Så skal hun lige have et ekstra tæt på, for det er faktisk virkelig koldt i dag. Men så skal vi ud og ride lidt. Så er jeg lige hoppet op på Fenja, og jeg har stillet et lille spring klar, for hun skal springe lidt. Jeg har aftalt med min springtræner, at hun skal springe nogle gange om ugen, for hun er blevet mega fjollet, når hun skal springe. Hun, ja, det er Fenja. Men jeg vil egentlig bare lige sige, at I kan vinde sådan nogle her handsker, ridehandsker fra Cartago. De er virkelig gode, der er flisvor indeni, og I kan vinde et par. Jeg trækker en vinder på torsdag. Så hvis I går ind på min Instagram, Ravn i Christian, så kan I faktisk vinde et par, hvis I er mega heldige. Og jeg rider med dem hver dag, og de er altså virkelig dejligt varme. Så det er ikke en særlig dårlig idé lige at få deltaget i min giveaway. Men nu er jeg i gang med at sidde, eller skridt, fandt jeg varm. Og så skal vi forhåbentlig lige springe lidt, og forhåbentlig så går det nogenlunde. Men ja. Fenja er fjollet for tiden. Så har jeg lige reddet Fenja, og vi fik sprunget lidt, og det gik faktisk bedre i dag end i går. I går skulle der mange spring til, før hun ligesom blev afslappet. I dag skulle der måske 10 spring til. Så det var egentlig ganske okay. Og hun blev også bedre i dressuren. Så nu skal vi bare lige ind og sadle hende af, inden hun skal ud og møde sin nye foldven. Så har jeg lige reddet Fenja lidt. Og nu skal hun egentlig bare lige have nogle andre gamasher på, og lige blive sadlet af, og så skal hun ud og møde hendes nye foldven. Håber vi, de kan lide hinanden. Så ser jeg. I don't want a lot for Christmas. I don't care.
Så gik det faktisk meget godt med at smide dem sammen. Det er en sød hobby, Fenja er blevet venner med. Og ja, de tog det meget pænt, så de skal nok blive gode venner. Om ved ikke, 20 minutters tid, så kommer Martine ind, som er førerhoppen, ind til dem. Og det kommer nok også til at gå meget godt. Men jeg bliver nødt til at tage videre, for jeg skal lige hjem til julefrokost, så jeg kan ikke nå at blive her og se det. Men forhåbentlig går det godt. Nu skal jeg bare lige ind og give Fenja sin frokost, så det er der, når hun kommer ind. Og så skal jeg lige have gamasjerne af hende. Det var bare lige for, hvis hun nu skulle få et spark af det to, det værste af det. Men det gjorde det heldigvis ikke, og der var ingen problemer der. Så nu kan hun lige få dem af. Hun får lov til at beholde klokkerne på, fordi at sidste gang, der trådte hun ret meget op i sig selv de første par dage, da de sådan lige en gang imellem skal fjerne sig lidt hurtigt. Så den kan hun lige få på, bare for en sikkerheds skyld. Lige fået givet Fenja frokost, når hun kommer ind. Hun kommer først ind ved en 3:30-4 tiden. Men nu er der i hvert fald lige lidt mad, nogle gulerødder og noget ekstra foder, sådan, så hun lige kan tage lidt ekstra på i muskler. Men ja, i hvert fald så tusind tak, fordi I så med i den her video, og jeg håber, I synes, det var lidt hyggeligt. Selvom det ikke blev det helt store, men i hvert fald glædelig 3. advent, og så ses vi i næste låge. Jeg ved ikke helt, er det låge nummer 6? Ej, det ved jeg faktisk ikke. Men i hvert fald tusind tak, fordi I så med. Husk at give videoen et like og kommenter gerne lige ned i kommentarfeltet. Og så ses vi bare næste gang. Hej hej!